Bismillahirrahmanirrahim. Velkommen til, brødre og søstre og seere og lyttere. Endnu en gang er vi forsamlet her i Allahs hus en lørdag aften, hvor vi har valgt at nedprioritere nogle ting og prioritere andre ting. Fordi hvis vi ser omkring, så kan vi se, at det er en tid, hvor der er rigtig, rigtig meget korruption rundt omkring. Du ved, for 10-20 år siden, så skulle man virkelig opsøge, men nu om dagen er det blevet meget indlysende. Uanset hvor du åbner dagens avis, eller den første side på Facebook, eller på Insta, uanset hvor du ser, så noget af det første, du får øje på, det er faktisk en eller anden form for korruption i verden, uretfærdighed osv. Folk, der behandler nogle andre folk dårligt, ikke? Og så bliver man meget frustreret. Og så kan man vælge at gribe det an på to måder. Enten så kan man sidde og blive frustreret, fordi man har jo ikke magt over mange af de ting, der foregår, eller så kan man vælge at gøre noget ved det. Og vores lærere, de har guidet os i, at der, hvor man vælger at gøre noget, det er ved dig selv. Fordi der har du magt. Der har du fuld kontrol. Det andet har du ikke kontrol over. Du er jo ikke FN, du er jo ikke en statsmagt, ikke? Eller overhoved fra khalifaen eller noget. Du er faktisk din egen statsoverhoved. Så du skal starte med at tage vare på dig selv. Og en af de personligheder, der har faktisk vist os vejen i, hvordan man gør, det er den personlighed, vi skal gennemgå i dag, det er Imam Malik. Det var en meget, meget stor lært, meget stor personlighed, og faktisk så var det grundlæggeren af en af de 4 lovskoler. Er der nogen af jer, der kan gætte, hvad den lovskole den hedder? Børnene fra imamklassen spørger jeg ikke, fordi de ved det sikkert godt. Det er noget af det første, man lærer. Jeg bruger, hvad siger du? Maliki-skolen, ikke? Maliki-lovskolen. De viser os, hvordan man fordyber sig i sig selv. De havde oceaner af viden, som de formidlede videre, og faktisk var med til at danne folk. Ikke? Så det her med, at vi skal være klar til at ofre os, det er en proces, der starter. Man står ikke bare op i en eller anden dag, og så er man klar til at ofre alt. Det er en proces, der tager mange år. Fordi det er penge, det er rigdom, det er din tid, det er din familie, det er jo alt. Ikke? Hvis du skal ofre dig for Allahs vej, så starter processen et eller andet sted, og den her rejse, den skal starte et eller andet sted. Ikke? I stedet at starte, det kan være i dag, hvor de faktisk skal forsøge at motivere os og berige os med lidt viden om den her store personlighed, der faktisk boede næsten hele deres liv i Medina. Ikke? Så hvis nogen af jer har skrevet op til Umrah, så er det også en lille appetizer fra jer, fordi den her personlighed, de brugte hele deres liv i Medina, det ville simpelthen ikke ud af den velsignede by, fordi de var bange for, at de skulle miste deres liv, imens de var uden for Medina. Ustad, så er scenen lagt op til jer og Imam Malik. Vi ses inshallah, brødre, fordi efter oplægget, er der nogen, der har været første gang i dag? Alle har været her før? Mashallah, så kan vi hoppe direkte i med begge ben. Ustad, værsgo. Jazakallah khair. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mashallah, jeg vil faktisk gerne starte lidt et andet sted. Hafsab, mashallah, de var lidt ind på det, de berørte det lidt. Alt det, der sker rundt omkring os lige nu, det kan man jo ikke lade være med at blive berørt af. Det, der sker nede i Palæstina, og det, der sker rundt omkring. Som muslim bliver man jo berørt af det, og man føler sig sådan en, i hvert fald sådan en magtløshed, fordi man vil gerne hjælpe. Og mange af os, når vi tænker på hjælp, så er det jo sådan en, at der skal ske noget. Der var en bror, der han sagde til mig, hvad er alle de her muslimske lande og sådan noget? Hvorfor sker der ikke noget? Så det er jo sådan nogle tanker, der går igennem vores tid, og man føler sådan, at det her, det er jo en rigtig, rigtig hård tid. Og ingen tvivl om det. Det er hårdt at se små børn og kvinder og ældre og folk, der bor på et lille område, som er på størrelse med Langeland her i Danmark. Og der bor over 2 millioner mennesker, som faktisk, du kan ikke flygte nogen steder hen, fordi det er så småt. Så selvfølgelig berører det en. Og det skal det også gøre, fordi profeten al-Islam, de sagde, en muslim, det er ligesom
en krop. Og når et sted i kroppen bliver beskadiget eller har ondt, så resten af kroppen føler også ubehag. Så det er noget af det mindste, vi kan gøre. Men vi bor langt væk derfra. Hvad kan vi gøre? Det er sådan en af de første spørgsmål, man stiller sig selv. Og et andet spørgsmål, man tænker på, det er, er det første gang, at muslimerne bliver udsat for sådan noget her? Har vi tidligere i den islamiske historie, den muslimske historie, været udsat for noget lignende? Eller måske noget, der er værre? Fordi det er jo nogle af sådan nogle steder, man skal finde ro og sige, okay, det er også sket før. Og hvordan taklede de mennesker det, da det skete? Og jeg vil gerne dele en historie mere i dag, inshallah, fordi nogle af de mennesker, som vi spejler os i, og vi skal spejle os i, det er sahabaer. Og dem, der kom efter sahabaer. Fordi det er de 3 generationer, profeten a.s.a. har sagt, det er de 3 bedste generationer. Kan I forestille jer? Jeg vil gerne lige tage jer lidt med på sådan en tur, sådan en tidsmaskine. Forestil jer, at I er i sahabas tid. Der er gået mellem 70 og 80 år. Under det er profeten, de emigrerede fra Mekka til Medina. Så det vil sige, at sahaba er stadigvæk i live. En stor del af sahaba er stadigvæk i live. Og mange af de sahaba, der havde set profeten, som var vokset op med profeten. Og nogle af dem, det var den anden generation af sahaba. Det vil sige, de havde set profeten, de var sahaba, men de var meget unge dengang. Det var ligesom mange af de her vores små brødre, der sidder foran. De var i den alder. Så de her var jo vokset op med profeten, og deres fædre, det var dem, der deltog i de store kriser. De havde jo faktisk ikke set meget af den der hårde tid i Mekka. De havde set den gode tid i Medina. Det vil sige, de havde set Abu Bakr, radiyallahu ta'ala anhus tid, Umars tid, Uthmans tid og Alis tid. Det var jo den storhedstid, ikke? Fordi man siger, da Umar radiyallahu anhu, de kom til magten, der udvidede den muslimske imperium så med 80%. Altså den røg lige pludselig fra arabiske halvø helt til Iran, Pakistan og så den anden side til Marokko og Vestafrika. Så de havde jo set den tid, hvor alle de her ting og alle skatter og penge og al økonomi, den kom til Medina. Og mange af de profetier, som profeten a.s.a. havde fortalt, dengang sahaba, de havde det dårligt, da de boede i Mekka og Medina, de gik i opfyldelse. Jeg kan bare, det er en af de der profetier mere, det er, at profeten a.s.a. de sagde, der var sådan en, der er sådan en person i hver miljø og hver samfund, som alle laver sådan lidt sjov med, og han er måske heller ikke sådan helt ved hans fuld 5. Og profeten sagde i en ahadis, de sagde, at der vil komme en tid, hvor den her person, han vil gå med Cæsarens tøj. Cæsaren, det var ham, der var kongen, hvis man kan sige det, er et andet ord for konge, som var konge i Persien. Gejser og Gisras tøj. Han ville gå med hans tøj. Og det var faktisk i Umar radiyallahu anhus tid. Der alt det, de fik fra Iran og Persien, det hentede de til Medina. Og Umar radiyallahu anhu, de tog så Gisras tøj og gav ham på, og gav ham hans krone på også. Og så fik han lov til at gå en tur foran alle de andre, og han sagde, se, jeg havde hørt det her fra profeten at han ville gå med Cæsarens tøj. Prøv at se, nu går han med Cæsarens tøj. Og ham her person, han troede jo, at han skulle beholde det her på, så sagde de til ham, tag det af, det er ikke dig, det er muslimernes. Så fik jeg lov til, men profetierne gik i opfyldelse. Så bare følg med, så de der små, så har vi jo set den her tid. Så forestil jer, og det er det, der skete, det er på et tidspunkt, det vi også snakkede om i onsdags, det er, at de her velsignede personligheder, de blev også uenige. Der kom nogen udefra, gjorde, at de blev uenige. Og det nåede så langt, at den person, som vi snakkede om i onsdags, hvis historie jeg fortalte, dem af jer der, hvis I kan huske det, Abdullah ibn Amr ibn As, det var
en af de unge sahabaer fra profeten al-Islams tid. Og han var en af de få, der profeten havde givet lov til, at han kunne skrive hadis ned. Han skrev faktisk en af de første hadisbøger. Og han var ret gammel på det tidspunkt, fordi nu er vi helt over i 60'erne og 70'erne efter Hijri. Og han siger, dengang der var han i Mekka, der så den første fitna, den startede. Og det var, at der var nogle andre muslimer, der angreb Mekka. Og de her sahaba, de var i live, og de gik i Mekka. Og det gik så vidt, at, kender I sådan en katapult? Hvis jeg har set sådan en middelalderfilm, ikke? De spænder noget, og så kaster de en stor sten, eller noget med ild, og så kaster de sådan nogle store sten for at ødelægge de andre fæstninger og væk. Så den katapult, den smed de ind mod Mekka, og den ramte faktisk Ka'baen. Altså selve Ka'baen ramte den, og den ødelagde Ka'bans vægge, og de brændte ned. Og de her sahaba, de boede der dengang. Og de vidste, at det er også muslimer, der skyder de her ting ind. Om det var så deres intention, eller om det ikke var. Men det, der skete, det var, at Ka'baen blev angrebet, og væggene blev faktisk beskadiget, og nogle af væggene blev brændt. Og de her sahaba, de så det. Og så forestil jer, det de har gået igennem, og så blev der rigtig mange af de andre muslimer, altså en af lederne, som var Abdullah ibn Zubayr, som var Aisha radiyallahu anhas faktisk nevø. Han var faktisk en af lederne i Mekka, og han var også en sahabi, og han blev fanget, og han blev faktisk hængt lige uden for Mekka, og blev hængende der, og hans mor, hun så det, og de andre sahaber, der boede der, de så det, men det var muslimerne, der gjorde det mod muslimerne. Så de her sahaber, de så også den her tid. Så, fordi de kan også godt huske den tid, de så i Mekka, og så havde de set storhedstiden, og så de, at Ka'baen blev angrebet, og væggene blev revet ned, og den her tid, og de græd. Og det de så gjorde i den tid, det var, at fordi at det var jo lederne, de store ledere, den menige mand kunne ikke gøre særlig meget. Det de så gjorde, det var, at de koncentrerede sig om sig selv. De forpligtelser, de havde over for hinanden. Det vil sige, de begyndte at søge endnu mere viden. De begyndte at få de her folk til at være endnu mere sammen og hjælpe hinanden. Og selvfølgelig lave dua for lederne, at Allah han vejleder dem. Og kortede sig faktisk af for alt det her politiske spil. Fordi de ikke vil være en del af det her. De vil ikke være en del af, hvor den ene muslim slår den anden muslim ihjel. Nå, det er en anden, den kan vi tage en anden dag, hele den her snak. Men årsagen til at fortælle jer den her historie, det er, at selvfølgelig gør det ondt, det der sker rundt omkring i verden lige nu, men det er ikke første gang, vi oplever det her. Og rigtig, rigtig mange muslimer, vi bliver demotiveret. Folk stopper med at lave salat, folk stopper med at lave dua, tager ikke til masjid mere, de siger, prøv nu at se, hvad der sker dernede. Men det er deres test. Men hvad kan vi gøre for dem? Vi bor i et land, hvor vi kan bruge vores tunge. Profeten al-Islam, de siger, gør 3 ting. Hvis du ser, at der er noget forkert, der bliver udført foran dig, ændre det med hånden, hvis du kan det. Hvis du ikke kan det, næstbedste, det er at bruge din tunge. Vi kan bruge vores tunge. Vi kan snakke om det. Vi kan fortælle det til vores kollegaer på arbejde. Vi kan fortælle det til de mennesker, vi møder. Og vi tænker selvfølgelig dårligt om det. Det er jo det sidste, at det, der sker, er forkert. Og vi laver dua for dem. Og vi koncentrerer os om os selv. Hvad er det? Hvorfor er det, at de slår de her mennesker? Er det fordi, at de har groet horn, eller hvad? Nej, fordi de er muslimer. De har ikke noget imod de her mennesker. Det, de har noget imod, det er deres islam. Det er den islam, vi skal være endnu bedre til at praktisere. De slår dem jo ikke ihjel, fordi at det er mænd eller kvinder. De ligner hinanden. De er fra samme område alle sammen. Det er islam, og det er profeten al-Islam, som de har et problem med. Så det er jo det, som vi skal lære af det, så hvis vi bliver endnu bedre til at praktisere vores din, vi holder endnu mere fast i vores din, vi praktiserer endnu mere sunnah, og vi forlader flere synder. Det er lektionen af det her. Det er derfor, at de angriber den, fordi de er muslimer. Så vi skal faktisk gøre det modsatte, det er, at vi skal blive endnu bedre til at praktisere vores din. Og vi skal selvfølgelig lave dua for den, vi skal støtte dem økonomisk, og vi skal tale om, at det der sker, deltage i de demonstrationer, der er,
Og hvis der bliver lavet dua for, at der er flere moskéer rundt omkring her i København, hvor folk mødes, reciterer Koranen, laver dua for dem. Deltag i de forsamlinger, lav dua for dem, fordi vi skal koncentrere os om selv også. Fordi Allah han har også givet os en Baitul Maqdis, det er vores hjerte. Det er det helligste sted, vi har. Den skal vi passe på. Så det er lederne, der vil blive spurgt om det, der sker rundt omkring i verden. Vi vil blive spurgt om det, der var i vores magt. Og det er de gerninger, vi selv udfører, de synder, vi selv udfører. Og vi taler selvfølgelig om, at det uret, der sker rundt omkring. Vi rejser vores stemme, og vi fortæller, at det er forkert. Så det er det, der er budskabet til os. Det er den mindset, vi skal have. At vi skal være endnu mere seriøs i forhold til vores egen din, vores egen familie, vores egen børn, vores egen omgangskreds. Så fordi i bund og grund er det islam og det profeten al-Islam, at de har et problem med. Og det tror vi på, og det praktiserer vi også. Så det var lige en indledning til alt det, der sker rundt omkring. Men inshallah, i dag vi skal snakke om en personlighed, som mashallah har betydet rigtig, rigtig meget i den islamiske verden, og som Hafsab var inde på i starten. Han er en af de her legender af islam, som faktisk fik opkaldt en hel lovskole efter sig, som Maliki fik. Og den her person, hvem var han? Og hvordan var hans ungdom, og hvordan var hans karakter? Og hvad er det, han har gjort for Allahs din, og hvor boede han hen? Fordi vi er nødt til at høre om de her legender, så vi kan afspejle os i det. Fordi de var også ligesom mennesker, ligesom os. Kød og blod og havde familie. Og den her person, inshallah, vi skal snakke, de fleste mennesker kender ham som Imam Malik. Han hed Imam Malik ibn Ans ibn Malik. Og de kaldte ham imamen af Medina, fordi at han var født og opvokset i Medina. Og de kaldte ham også imamen af Darul Hijra, det vil sige der, hvor profeten al-Islam de emigrerede til. En meget, meget speciel personlighed. Hans far, han hed Ans, og hans mor, hun hed Alia. Og han blev født cirka i år 92-93 Hijri, det vil sige cirka 80 år efter profeten al-Islam de emigrerede fra Mekka til Medina. Men ligesom vi snakkede om Imam Abu Hanifa sidste gang, han havde mødt nogle sahaba og var tabi, men dem her, de havde ikke mødt nogle sahaba, de havde mødt nogle af deres elever. Så han blev født lidt senere end Imam Abu Hanifa. Og Imam Malik, rahmatullahi alayhi, han var kom fra faktisk en ret kendt stamme. Hans bedstefar var faktisk en stor sahabi, som deltog i rigtig, rigtig mange krige. Undtagen Badr, så deltog han næsten i alle krige sammen med profeten al-Islam. Og han var også en af dem, der hjalp Ali radiyallahu anhu, Osman radiyallahu anhu, de blev martyret. Og der var nogle få sahaba, der tog Osman radiyallahu anhu og fik dem begravet. Og en af dem var faktisk Ans bin Maliks bedstefar. Han var også en del af den her lille gruppe. Og hans familie har altid været rådgiver af sahaba og Khulafa Rashidun. Så en meget velsignet familie. Og mange i hans familie var ulama, og de havde en tradition for at lære islam og prædike islam. Men Imam Malik var ikke så meget interesseret i de her ting. Han var ligesom dengang man var sådan en almindelig muslim, og bad også nogle ting. Men sjovt nok, det er der mange af jer, der kom bagpå, han var faktisk meget mere interesseret i musik og synge. Han ville faktisk være sanger. Han gik med, som barn gik han med ørering også. Det gjorde man dengang små børn gik med ørering. Så han ville faktisk være sanger. Forestil jer, ikke bor i Medina men vil være sanger. Men mashallah, deres mor, hun var en meget, meget klog kvinde. Og hun sagde ikke til ham, prøv at høre, hvad tænker du på og sådan nogle ting. Selvom at hans far var en stor lærd, og hans søskende og hans storebror var en stor lærd. Men hans mor, hun sagde til ham, og en anden speciel ting ved Imam Malik, det var,
Han lignede ikke de andre araber. Han var det, vil vi kalde i dag, han var blond. Altså nærmest tæt på, eller de skriver tæt på, ligesom en albino. Så lys var han. Altså meget lys hud, lyst hår og blå øjne. Og deres mor, hun sagde til ham, hun sagde, prøv at høre min søn. Hvis du bliver sanger, din stemme med tiden, den vil jo blive svag. Og dit udseende vil udvikle sig, den vil blive anderledes. Og du ligner jo ikke en af de andre. Der er jo ingen, der vil komme og lytte til dig. Så det synes hun var ikke en god idé. Så kan I se, hvor fornuftig hun var. Hun sagde ikke til ham med det samme, det skal du ikke. Men hun prøvede at forklare ham, at det skal du ikke gøre. Du skulle hellere koncentrere dig om at lære noget viden. Så hun plejede altid, dengang han var lille, hun plejede altid at give ham en thob, du vil sige en jubba på, og plejede at sætte Imam Sharif på hans turban, på hans hoved. Og plejede altid at sige til ham, prøv at høre, det her tøj, det er sådan noget, det er det her, du skal have på. Og da han så var lidt ældre, og den der drøm, han havde om at være sanger og synge og sådan noget, det forlod ham sådan ikke rigtigt. Men på et tidspunkt, hans far, han tog ham og hans bror, han hed Nadar, hans bror, storebror. Og alle kendte ham som Nadars lillebror i Medina, fordi han var inden for det her akademiske kreds, hvor folk de var. Så han blev kaldt Nadars lillebror. Så en dag hans far, han kaldte dem begge to og spurgte dem nogle spørgsmål. Og storebroren, han svarede rigtigt, men Imam Malik, han kunne ikke svare på det. Så hans far, han siger, det her det er Imam Malik, der selv fortæller det her om sig selv. Han siger, min far, han sagde til mig, prøv at høre, alt det her, du går og leger med duer hele dagen, og du koncentrerer dig ikke om viden, det har gjort, at du ikke kan svare på de her spørgsmål. Det kan din storebror. Og Imam Malik, han siger, det slog mig så hårdt, og sagde, prøv at høre, jeg skal også kunne svare på de her ting. Den dag, siger han, så lagde jeg mit liv om, og sagde, nu vil jeg også gerne lære om viden, og jeg vil også gerne lære hadith. Dengang, så lærte man hadith udenad, og så reciterede man hadith. Imam Malik var en af de første rigtig muhaddis, som samlede en rigtig hadithbog. Og han har en bog, der hedder Muwatta Imam Malik. Den har omkring over 1000 hadith. Og Imam Shafi, som var hans elev, som var den imam, vi skal snakke om næste gang, han har også en lovskole opkaldt efter ham. Han plejede at sige, at den her bog, Muwatta Imam Malik, det er den mest troværdige bog efter Koran. Sådan en bog skrev han, og den findes også i dag. Det der så sker, det er, at så begyndte han jo at tage det her. Han fik virkelig øjnene op for det her, at nu er han altså kommet bagud. Og plus hans far har lige givet ham en tur her, og han har ikke brugt sin tid ordentligt. Og så siger han, nu er jeg klar til at lære viden. Så det hans mor, hun gør, subhanallah. Hun var ikke bare sådan der siger, bare tage over i masjid og lære noget, ligesom du ved, vi har tendens til, at vi sender bare vores børn i masjid, så må dem i masjid passe på, hvad der så må de nok lære ham et eller andet. Hun var mashallah en fornuftig kvinde. Må Allah ophøje dem. Hun sagde, min søn, tag over til Rabia Durai. Det var en speciel dabi, der plejede at give dars i profetens moské. Hun sagde, gå over til ham, lær hans manér først, og så lær hans viden bagefter. Så hun så bare tage over til ham, lær manér. Og det er nogle af de her ting, som Imam Malik han tog med sig helt sit liv. Så hvis man vil studere Imam Malik, alle de gode ting, han havde, dem havde han fra sin lærer. Så alle de ting, så hvis man ser alle de ting, som Imam Malik han senere gjorde og sagde, dem havde han fået fra nogle af sine lærer. Han havde jo rigtig, rigtig mange lærer. Men især den her elev, eller den her lærer, Rabia Durai, han havde meget, meget stor manér. Respekt. I dag, hvis man siger til folk, prøv at høre, når der kommer nogle ældre ind, I skal rejse jer, og når du sidder i masjid, lad være med at lægge dine fødder sådan her, lad være med at placere Koranen ned. Hvor står det henne? Hvilken hadith står det? Det må jeg gerne. Nej, det var de her ting, de her store ulama, de lærte allerførst.
Så han siger, lær manér først, og så lær viden bagefter. Og hvad plejede Imam Sahib at gøre? Hvad plejede han at gøre? Han plejede faktisk, der kommer i bøgerne, han gik ikke med sko lige rundt omkring masjid, i Masjid Nabawi. Fordi han plejede at sige, at profeten al-Islam har gået her, så jeg vil ikke gå med sko. Han gik med sko derhjemme, men når han kom tæt på moskeen, der hvor profeten al-Islam havde gået, så plejede han ikke at gå med sko. Han plejede ikke at ride på et dyr omkring masjid, ud af respekt for profeten al-Islam. Så det var nogle af de her ting, han lærte af den her lærer, som hans mor havde fundet til ham. Så moren var også fornuftig, så hun vidste godt, først jeg skal lære min søn manér, og så skal jeg lære ham viden bagefter. Og efter han havde været hos dem i noget tid, og de skriver omkring 2 år, så ville han, efter han havde lært manér, så ville han over til en anden lærer, han havde. Og det var en lærer, som var rigtig, rigtig dygtig til at memorere hadith. Og han hed Ibn Hurmus. Ibn Hurmus, han var blind. Han var blind, men han var en af dem, som Umar radhiyallahu anhus søn, Abdullah ibn Umar, det var hans elev. Men han var meget, meget dygtig til at huske. Så det Imam Malik plejede at gøre, han vidste jo godt, hvor han boede. Og så han plejede faktisk at tage over til ham om morgenen. De skriver, at han plejede at tage ham over til efter Fajr Salah, nogle gange før Fajr Salah. Og han skriver, han siger, jeg plejede at tage bomuldbukser på, fordi at det var koldt. Dem af jer, der har været i Medina, I ved om morgenen, det kan blive rigtig koldt. Han siger, jeg plejede at tage bomuldbukser på, fordi jeg skulle stå og vente på ham udenfor, så jeg ikke frøs. Og så var jeg sammen med ham fra Fajr til om natten. Efter Isha-bønnen, og så plejede jeg at forlade ham. Og sådan var jeg sammen med ham i 13 år. Og så 7 år mere, så omkring 20 år tilbragte han sammen med ham. Og Ibn Hurmus, han plejede faktisk at give ham omkring 30 ahadith. Og det Imam Malik, han plejede at gøre, han plejede at faktisk at kunne huske de her 29-30 ahadith hver dag. Han plejede at høre dem, gå hjem, repetere dem, og faktisk og skrive dem ned. Og sådan tilbragte han sin tid sammen med den her store alim og den her store lærd. Og en af de ting, som han også lærte fra den her alim her, det var, at han siger, at jeg lærte fra ham at sige, jeg ved det ikke. Imam Malik var en af dem. Han sagde, at ligesom I lærer andre om viden, for eksempel hvordan man beder, hvad hadith, hvad tafsir, sådan skal en lærer også lære sine elever at sige, at de ved det ikke. I dag folk, de er for stolte, fordi man har hørt lidt, når man har læst lidt, og spørger ham et spørgsmål, så er det pinligt at sige, jeg ved det ikke. Men Imam Malik, der kommer i bøgerne, de siger, at der kom en mand engang over til ham og spurgte ham et spørgsmål. Han sagde, jeg ved det ikke. Nummer 2, jeg ved det ikke. 46 spørgsmål i en forsamling. Han sagde, jeg ved det ikke til 46 spørgsmål. Så der er ikke noget pinligt at sige, at jeg ved det ikke. Den her kvalitet, den tog han fra den her lærer, Ibn Hurmus, at hvis der er noget, du ikke ved, så ved du det ikke. Og nogle gange folk, de sagde, hvordan kan det være, at du ikke ved det? Men han plejede at sige, alhamdulillah, jeg vil hellere sige, jeg ved det ikke, end at jeg giver dig et forkert svar. Og han var også en af de her imamer, som blev stor i sin tid. Hvad vil det sige? Det vil sige, nogle ulamaer, de bliver kendt bagefter. Uden at man skal sammenligne det, eller det har noget med hinanden at gøre. Ikke? For eksempel, mange af jer kender Van Gogh, som er en maler fra Holland. Der var ingen, der rigtig vidste, hvem han var. Lige så snart han døde, så efter et par år, så blev hans malerier rigtig, rigtig dyre. Så mange mennesker, de bliver ikke kendte i deres liv, de bliver kendt bagefter. Men Imam Malik var en af dem, der blev kendt i hans liv. En gang han tog til Hajj, og han sad ned, og du ved, de har sådan en jubba på ovenpå den anden frakke, man har på, ikke? Og han sad, og den sad sådan lidt fast under ham, og så rejste han sig op for at lige få ret op på den. Og hvad de siger, alle folk rejste op, de troede, at det var noget, man skulle gøre, når man var til Hajj. Så meget fulgte de ham, og så meget respekterede de ham.
Og der er en hadith af profeten al-Islam, de siger til nærmeste betydning, at når viden vil blive udbredt, så vil folk drage rundt omkring, de vil ride på deres muldyr og deres kameler, og så vil de rejse ud for at lære viden, men der vil ikke være nogen større alim end den lært, der er i Medina. Og rigtig mange lærte, de siger, at det er Imam Malik, at denne hadith, den refererer til. Ligesom vi snakkede om en hadith om Imam Abu Hanifa sidst, så siger de, at den her hadith, den refererer til Imam Malik. At det er ham, at de talte om ham. Og hvordan var han så ellers? Han havde børn. Han havde 2 sønner og en datter. Og det han plejede at gøre, det var, at eleverne plejede at komme hjem til ham. Og så underviste han dem. Men 2 af hans sønner, de var faktisk ikke særlig, de var gode muslimer, men de var ikke særlig interesserede i, en af dem, han var ikke særlig interesseret i det her viden og alle de her ting. Og nogle gange, der kommer ulama, de siger, der kommer i bøgerne, mens han sad og undervist, så en af hans sønner plejede at komme. Og han var meget inde i sådan noget, du ved, duer og ørn og sådan noget. Ikke? Han havde ørn derhjemme, så plejede han at have sin ørn, og så plejede han at være rundt, mens Imam Sahib, de sad og undervist. Og folk, de plejede at kigge på Imam Sahib, og de sagde, Imam, og mashallah, sønnen. Ikke? Han havde langt tøj på, og du ved, levede sin egen verden, og havde en ørn på armen, og så kom han vadende rundt derhjemme. Og subhanallah, prøv at tænk på de her legender, hvordan de tænkte. Og da Imam Sahib, da de plejede at kigge, så plejede han at sige, han sagde, alhamdulillah, det er godt, at viden ikke går i arv. At viden ikke går i arv. Hvis det gik i arv, så ville det jo have været sådan nogen som min søn. Så viden, Allah han giver til dem, han elsker, og dem, der vil gerne have viden. Så det er ikke ligesom penge. Penge, dem giver Allah alle sammen. Hvis du har en rig far, jamen så arver du også mange penge, fordi du har arvet dem. Men hvis du er en stor lært, og du har masser af viden, nødvendigvis ikke sikkert, at dine børn også bliver det. Så det er Allah, der giver dig viden, og du skal selv ønske, at du har viden. Men han havde en datter, der hed Fatima. Det var faktisk hende, der så tog stafetten efter Imam Malik og kørte den videre. Og så hun havde også folk, der kom, og hun underviste. Og subhanallah, der kommer om hende, at de sender Imam Malik, han havde elever, og de sad og reciterede og repeterede ahadith. Og der plejede at være en barda, væg imellem, eller hvad det nu stof. Og hun plejede at være over på den anden side, og gjorde nogle huslige pligter, og gjorde rent, eller hvad nu de gjorde. Og de gange hun var med, og hun hørte, at nogle af eleverne ikke reciterede en ordentlig ahadith, så plejede hun at rette dem. Så dygtig var hun. Så selvom hun gik og lavede alle mulige andre ting derhjemme, men hun følte stadigvæk med, så plejede hun at rette de elever, der sad og repeterede hadith sammen med Imam Sahib, så plejede hun at rette dem. Og hvad gjorde Imam Malik ellers? Han var ligesom Imam Abu Hanifa, var han også en forretningsmand. Han solgte også ting, og var i tekstilbranchen, solgte stof, og var også kendt for at tage sig rigtig godt af sig selv. Gik med dyrtøj, havde masser af penge, men brugte dem på sig selv og sin familie også på de andre. Var meget, og gik også meget op i, hvad han spiste. Han spiste kød hver dag, han spiste lidt kød hver dag, fordi han sagde, når du spiser kød, det opretholder din krop, og det giver dig energi. Det giver dig mere energi til at lære viden, og det giver dig også mere energi til at stå og lave tilbedelse om aftenen, om natten i salat. Så sådan nogle ting gik han meget op i. Og han var en af dem, som, ligesom vi lærte lidt om Imam Abu Hanifa, som lavede rigtig, rigtig meget ibadah. Men man siger om Imam Malik, han lavede sin faraid, og han lavede de her ting, men han var ikke en af dem, som gik meget op i at lave de her frivillige ibadat. Men det han gik meget op i, det var det her med viden. At de lærte viden, og de lærte ahadith. Og han var faktisk også en af dem, der har den holdning, og det er blandt ulama, han siger, at Medina, profetens by,
har højere status end Mekka også. Det er der også ulama, der har forskellige holdninger. Men han er den holdning, han siger, Medina har højere status end Mekka, fordi profeten a.s. er begravet der, og du har Jannatul Baqi, du har Riyadul Jannah, de her ting, de er der. Og han er, som vores Mashallah Hafsa var inde på i starten, han elskede profeten. Han er også en af de imamer, som var allerhård, hvis der var nogen, der sagde noget om profeten a.s. Det var ham, der har de stærkeste, hårdeste fatwa imod, hvis folk bare siger noget forkert om profeten a.s. Og havde ypperst meget kærlighed til profeten a.s. Det var også fordi en af de lærer, han havde, som var også en dabi, hver gang profetens navn blev nævnt, så begyndte han at græde. Og det havde han fra sin lærer. Og han plejede at sige, at det er meget få gange, han forlod Medina. Og det var kun en gang eller to, han skulle til Hajj eller Umrah. Ellers så blev han i Medina. Han ville ikke væk fra Medina, fordi han plejede at berette den her hadis, hvor profeten a.s. de sagde, ham der dør i Medina og bliver begravet i Baqi, jeg vil lave hans shifa. Så derfor vil han ikke væk fra Medina. Han er også begravet i Baqi i Medina. Og dem af jer, der kommer derned, I kan faktisk få lov til at besøge hans grav. Og han gik meget op i, at folk talte ordentligt om profeten a.s. Selv heller ikke, når de er god vilje, bare for sjov vil lave en vits om profeten, eller om profeten a.s. familie. Det accepterede han ikke. Og han var også imod, altså, kan jeg huske sidste gang vi snakkede om, at der var de her 2 dynastier, hvor at der var lidt uenigheder iblandt muslimerne, og de var der jo også i hans tid. Og mange af de her ledere dengang, de ville jo gerne have sådan nogle store imamer på deres side. Fordi hvis de var på deres side, så havde de jo fået sådan blåstemplet, okay, hvis ham her imamen, han følger ham der, så må det han sige også være rigtigt. Og på det tidspunkt, som Imam Sahib, han var meget, meget kendt, det var så Abbasiyerne, der var kommet til efter Umayyad-dynastiet. De var så kommet til. Og de vil gerne have ham til at sige til folk, at dem, der har accepteret ham, at de skal acceptere lederen. Og de har tvunget nogle folk til at sige, at de anerkender den leder, der var der. Og så spurgte de imamen, hvad siger du til, hvis folk er blevet tvunget til at acceptere sin leder? Han sagde, nej, det er ikke. Så berettede han en hadis, og så sagde han, ifølge den hadis, det er ikke rigtigt. Hvis I er blevet tvunget til det, så er I ikke forpligtet til at følge ham. Og det kunne de jo ikke lide. Så de straffede også ham. Jeg husker, vi snakkede med Imam Abu Hanifa. Han røg i fængsel 2 gange. Og de gik også bort. Han gik også bort i fængsel. Han blev forgiftet. Og I ved, hvad de gjorde med? Ved du, hvad de her mennesker, de gjorde med Imam Malik? Forestil jer, sådan en stor imam. Det de gjorde, de fangede ham, og de satte ham på et æsel, og fik ham til at gå rundt i Medina, for at nedgøre ham. Så de her ting blev han udsat for. Og de prøvede at nedgøre ham ved alle lejligheder. Fordi at han ikke vil acceptere de sag. Så nogle gange, når vi ser, at der er noget, der sker foran os, at der er nogle problemer, og det, der sker rundt omkring os, ligesom vi talte om lidt tidligere, mange af de her store personligheder, de gik igennem sådan nogle ting. Nu skal vi ikke snakke om Imam Bukhari og Imam Muslim. Imam Bukhari, som har berettet alle de ahadis, de gjorde det samme med ham i hans tid, cirka 100-150 år efter. Og sendte ham ud af byen, satte ham på en æsel og sendte ham ud af byen. Og det var også muslimer, der var rundt omkring dengang. Og de behandlede de her imamer på den her måde. Så de har haft deres test. De har haft deres test igennem deres liv. Og efter de havde gjort det her, og de havde puttet ham i fængsel, så ulama, de skriver om ham i historiebøgerne, de siger, at de sidste 25 år, det vil sige næsten en tredjedel af hans liv, så tog han normalt, han tog ikke i masjid.
Han plejede at undervise derhjemme, og holde sig væk fra alt politik og alt det der, fordi dengang var der også meget politik i masjid. Så nogen spurgte ham, hvorfor tager du ikke i masjid? Han sagde, fordi jeg ved, jeg vil se noget forkert derovre, og så vil jeg tale, og så vil det være fedt. Så derfor holder jeg mig væk fra de her offentlige steder. Så han holdt sig væk, og brugte faktisk hele hans liv til sidst. Han blev omkring over 85 år. Hele hans tid til sidst brugte han faktisk på at undervise og vejlede folk i ahadith. Og han var også en af de store ting, han har givet den her umma, det er, at fordi at han boede i Medina, selvom at der var nogle gange nogle ahadith, som sagde noget, og det er derfor, det er vigtigt, nogle gange, når folk de siger, at vi følger bare en ahadith, det er vigtigt, at man ved konteksten i en ahadith. Det han plejede at sige, det var, selvom at der er en ahadith, så prioriterede han nogle gange mere det folkene i Medina gjorde. Det de praktiserede. Fordi at de var så tæt på profeten Islams tid og sahabas tid, så den tradition der var, eller for eksempel den måde de gjorde tingene på, det prioriterede han mere. Han sagde, jeg vil hellere have 1000 mod 1000, end dem der siger 1 plus 1 plus 1, det vil sige dem der beretter hadith, hvor de siger, jeg har hørt det fra ham, jeg har hørt det fra ham, jeg har hørt det fra ham. Han siger, jeg vil hellere følge ham 1000 mod 1. Det vil sige, hvis der er 1000 mennesker, der udfører noget, fordi de var så tæt på profetens tid og sahabas tid, så det de gjorde, det var også valid. Så nogle gange, så tog han det, og sagde, at okay, for det var i henhold til det. Så det var også ham, der lærte os det. Og han levede sin liv, og de her uenigheder mellem de forskellige dynastier, de kom, og dynastierne skiftede også lige i hans tid. Men som jeg sagde, til sidst i den sidste tredjedel af hans liv, den holdt han for sig selv, og han underviste elever, og han er også en af de imamer, der faktisk havde rigtig mange kvindelige elever. Han har også haft rigtig mange kvindelige lærer, men han havde også rigtig mange kvindelige elever, som kom og lærte hos ham, og som blev nogle store ulama, og som blev faktisk nogle ulama, og nogle af dem blev store muhaddis, som faktisk var elever af Imam Malik. Og en af de store personligheder, som en af hans mest kendte elever, det var også Imam Shafi'i. De var også hans elev. De kom også og lærte hos ham, og de kom også og blev undervist af Imam Malik. Og som han ønskede, gik han også bort i Medina. Men som vi har snakket lidt om, så havde han havde rigtig, rigtig mange lærere, men han havde også han havde lært noget fra alle de her forskellige lærere. Og han var også en af dem, der viste rigtig, rigtig meget respekt til profeten Islams ahadith. Han plejede aldrig at tale om profeten, uden han havde wudu. Forestil jer det. Når hver gang han skulle snakke om profeten, eller han skulle fortælle en hadith, så plejede han at lave wudu. Hvis han sad et andet sted, og nogen kom og sagde, Imam Sahib, kan du fortælle os om den her fatwa, eller det her, så plejede han at sige til dem, vent. Så plejede han at gå hjem, og tage sin hvid jubba på, og sin hvid turban på, og så plejede han at sætte sig på sin stol, der hvor han plejede at sidde. Så sagde han, spørg mig nu. Så meget respekt viste han til profeten Islam. En gang så sad han og underviste sine elever, og hans elever, de kunne godt se, at hans ansigtsudtryk, det ændrer sig. Og hvorfor han ikke... og så efter han var færdig, så sagde han til en af dem, prøv lige at tage min gamise op, eller fjern lige min jubba, og se. Og de kunne se, der var faktisk en skorpion, der havde bidt ham. Men han havde ikke bevæget sig under, mens han sad og underviste dem. De spurgte ham, ja imam, du skulle have bare flyttet sig og sagt til os sådan og sådan, så havde vi fjernet den. Han sagde, nej, jeg kunne ikke flytte mig, mens jeg var i gang med at recitere profeten Islam hadith, og jeg var i gang med at fortælle
hans hadis, så vil jeg ikke flytte mig. Det er imod manér, at når jeg reciterer hadis, at jeg begynder at gøre noget andet. Så mange manér viser vi ikke engang, når vi laver salat. Men så meget respekt havde de for profeten alaihi salatu wassalam. Og hver gang han plejede at berette en hadis, og så plejede han at sige, jeg har hørt det fra ham, jeg har hørt det fra ham. Og da han plejede at nå til profeten alaihi salatu wassalam, så plejede han at pege på profetens grav og sagde, at han havde hørt det fra ham, der hviler i den her grav. Og så mange manér og respekt viste de til profeten alaihi salatu wassalam og Koranen. Og det er jo derfor, at Allah subhanahu wa ta'ala, han har bevaret dem, og han har bevaret deres navn, og Allah har bevaret deres madhab, og alle dem, der straffede ham. Nu har jeg nævnt det, I har hørt det, men vi ved ikke, hvad de hedder. Jo, måske hvis vi læser historiebøgerne, vi ved måske godt, hvad de hedder. De personer, der anholdt ham, dem, der ordrede, at han skulle straffes. Men vi kan ikke huske deres navn. Men Imam Malik, Anas bin Malik, han vil være kendt. Og han er faktisk også en af de imamer, hvis lovskole er geografisk også meget udbredt. Altså, den er fra Mellemøsten og Afrika og Nordafrika. Meget, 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 meget udbredt. Og meget, meget speciel skole, og mange af dem her, de har taget den til sig. Og kommet med nogle ting, som stadigvæk i dag, ulama, de bruger. Men en meget, meget speciel mand, som virkelig har gjort noget for den her umma, og så har vist, hvordan man lever i de her tider, hvor der er konflikter, fordi der var krig i hans tid. Og det han gjorde, det var, at han koncentrerede sig om det, som han kunne. Det var, altså, han underviste folk. Det var det, han koncentrerede sig om. Og han trak sig væk fra de her politiske uenigheder, som der var iblandt muslimer. Og det er også en af den læring, som vi kan få. Og det er, når der er de her uenigheder, så koncentrer sig om, hvad er det, vi kan? Hvad er det, vi vil blive stillet til regnskab for? Hvad kan vi gøre i de her tider? Der er rigtig mange ting, vi ikke kan løse, som vi snakkede om. Men vi kan løse rigtig mange ting, som har med os selv at gøre, og gøre os selv bedre, og gøre vores din bedre. Fordi i sidste ende, så er det det, vi vil blive spurgt om, og det er det, vi vil blive bedømt på. Det er, hvordan vi selv har reageret og ageret. Og det der så også skete til sidst, det er så, jeg fortalte jer om, at han var kendt for, at de sagde, at det her, det er Nadrs lillebror. Så plejede folk at sige, efter imam så var blevet kendt, så plejede de at sige, at her Nadr, det er Imam Saabs storebror. Og så blev de alle sammen kendt på grund af Imam Malik. Og alt rundt omkring i Makkah og Medina, og mange steder blev de kendt, og folk plejede at komme fra mange steder for at blive undervist af dem og deres elever, inshallah. Så det var lidt om Imam Malik. Jeg håber, inshallah, at det har givet et lille indblik i, hvem imamen han var, og hvordan han levede sit liv. Og hvad det gjorde, hvad han har gjort for vores din, og de ofringer, de har givet. Og det han har vist med sit liv, hvordan man lever i en tid, hvor der er konflikt, og hvordan man skal koncentrere sig om selv. Så jeg håber, inshallah, at det har givet lidt værdi for jer, inshallah. Jazakallah, subhanakallah, wa bihamdika, wa nastaghfiruka, wa natubu ilayk. Bismillah. Jazakallah khair, du start. Tak for jeres udvide vores horisont om en af grundlæggerne af en af de anerkendte 4 lovskoler, som så er Maliki-lovskolen. Vi kan tage forskellige ting for det her oplæg. Det jeg faktisk blev lidt mærke i, det var den respekt, man skal udvise i Medina. Og mange af jer har været til Umrah. Hvor mange her har været til Umrah? Eller Hajj, mashallah. Over halvdelen kan jeg se, ja, næsten 50%. Jeg ved, når vi er til Medina, ikke? Nu kan jeg også tage det som ferie, fordi først så man til Mekka, der laver man Umrah, og så efter det, så tror man, nu er det afslapning. Ikke? Det er ligesom, det er der, man slapper af, man kobler af. I Medina, der er det bare lidt døde, man hygger bare, ikke? Men hvis vi har de her folk som forbilleder, grund til, at vi lærer om dem, udover at de havde rigtig meget viden, de har også sat nogle standarder inden for respekt og manér.
Forestil jer, at de gik ikke med sko i Medina. Så meget respekt havde de. Ikke? Der er nogen lærte, ikke også? Faktisk, når de besøger Medina, det har jeg hørt fra nogen, andre lærte, når de besøger Medina, så er de der kun lige præcis den tid, det tager dem at besøge det velsignede hvilested for profeten, og så går de igen. Fordi de vil ikke være der lang tid nok, til de måske kan sige noget forkert, høre noget forkert, måske skal på toilettet, måske skal slå en vind. Prøv at forestille jer, vi kan ikke engang forestille os det her niveau af respekt. For os, der lyder det helt exceptionelt. Men for dem, de er der kun lige præcis den tid, så de kan nå at hilse på profeten, og så er det videre, fordi de vil ikke risikere, at de kommer til at gøre noget i den velsignede by. Fordi der er nogen, der faktisk betragter det sted, hvor profeten Salom, de ligger og hviler. Ikke? Ifølge nogen lærte, at det sted, det mest hellige i hele universet. Glem jorden, hele universet, det er det mest hellige sted, hvor vores profet ligger og hviler. Det er det helligste sted, der overhovedet findes. Bombaste. Forestil jer. Og vi betragter Medina som der, hvor man efter umrah, så kobler man af der, så man det stille og roligt. Det er der, vi tager som ferie. Nogle af os, vi rejser også med vores venner, ikke? Vi sidder på hotellet, der bliver fyret røverhistorier af. Jeg var på et tidspunkt til umrah med nogen, de sad og så Netflix på hotellet, ikke? Forestil jer, de sidder og ser og slapper af, du ved, om aftenen. Man tager det som ferie jo. Og Netflix, brødre, at Netflix, der bliver ikke vist, altså det er i hvert fald ikke religiøse ting, de sidder og ser på Netflix, det kan jeg godt helt så sige, ikke? Så du ved, vi tager det YouTube-videoer, TikTok, du ved, det er så meget, vi sidder derhjemme, ikke? Så de her ting, dem lærer vi om de her personligheder, fordi de har vist os vejen om først og fremmest respekt. Vi kommer ikke til at læse de her værker, du ved, de har skrevet hundredvis af bøger, vi kommer ikke til at læse de her bøger, men i hvert fald det, vi kan tage med herfra, det er hvilken respekt, vi skal vise i Medina. Ikke? Alt andet, bare glem det, du ved, mange af de her hadith, vi kommer bare til at spørge nogle andre bror, hvordan er den her hadith osv. Det kan vi høre, men respekten, dem skal vi tage fra dem. Fordi de er forbilleder inden for respekt, og respekt, det er måske det, der redder os på dommedagen. Ikke? Det er måske det, der fjerner nogle af de slør, vi har i vores grav, når vi bliver lagt i graven, og der bliver stillet spørgsmål. Et af billederne, vi får vist, det er vores elskede profet. Hvis du ikke engang har vist respekt, mens du levede, hvordan tror du vil have det i din grav? Respekt kommer jo ikke flyvende ind i graven jo. Ikke? Så hvis du har praktiseret det, så vil du snakke med hjertet den dag. Brødre, det var lidt om det her. Ustad, tusind tak til jer, mashallah. Jeg kunne høre, at I var meget, meget velforberedt på jeres oplæg, fordi nu skal vi jo videre til næste station, og det er dhikr, hvor vi fordyber os. Ikke? Og når vi fordyber os i dag, så fordyber vi os med, hvad der sker i Gaza. Okay? Så når vi lukker vores øjne, og normalt så fokuserer vi på os selv, men vi fokuserer også på de brødre og søstre, der har det rigtig, rigtig hårdt lige nu. Ikke? Så vi fokuserer på Allahs navn, vi laver dhikr, når vi ihukommer, for det er et af de steder, et af de tidspunkter, hvor vores dua bliver accepteret, det er, når vi er tættest på Allah. Og det er det, vi skal praktisere nu, hvor vi sætter os ned. Så jeg vil rigtig gerne her I rejser jer op, lægger stolen lidt til siden, laver en halvcirkel, og så laver vi inshallah dhikr i fællesskab, fordi man siger faktisk, en af de tidspunkter, hvor vores dua accepteres, det er, når vi laver det i fællesskab. Okay, så inshallah laver dhikr og fordybe os, og laver inshallah dua for vores brødre og søstre i Gaza og rundt omkring i verden. Og vi starter inshallah lige om 2 minutter, når alle brødrene har lagt stolen på plads. Det så kommer.